Velkommen til denne fjerde lektion i sammenhæng. I den her lektion der skal vi se på eksponentiel sammenhæng. En sammenhæng er eksponentiel, hvis sammenhængen mellem x og y kan beskrives som y er lig med b gange a i x'te, hvor a og b det er et tal. A kaldes fremskrivningsfaktoren, og b det er startværdien. Vi skal lige vise, at B er i virkeligheden skæringspunktet med anden aksen. Og for og har vi to grafer herovre, og det jeg mener med skæringen, det er altså de to punkter her, hvor grafen skærer anden aksen. Og jeg vil gerne vise, at det er B. Altså det tal, som B nu er. Vi kender forskriften for sammenhængen, da den er eksponentiel. Og vi ved, at x-værdien her, det er 0. Så det kan vi sætte ind. Og vi kan så beregne, hvad bliver y. Og a i 0, det er 1. Og b gang 1, det er b. Så derfor så har vi altså vores sammenhæng, som y er lige med b. Og det vil altså sige, at værdien her er b. Så vil vi også se på de to tilfælde. Hvis a er større end 1, så er grafen voksende. Og for at vise det, så ser vi på to punkter, på x1 og på x2. Og vi har, at x2 det er større end x1, altså det ligger længere ud af aksen. Og det vi så gerne vil vise, det er, så er y2 også større end y1. Og for at vise det, så starter vi med at gange med logaritmen af a på begge sider af ulighedstegnet. Og da a er større end 1, så er logaritmen af a, det er et positivt tal. Og da det er et positivt tal, så skal ulighedstegnet ikke vendes. Vi kan så bruge en logaritmeregneregel, der siger, at logaritmen af a gange i den x, er det samme som logaritmen af a i x'te. Så kan vi bruge tage titals eksponenten på begge sider, sådan så at logaritmen og logaritmen går ud. Og så har vi så, at a er x2 er større end ax1. Vi kan gange med b på begge sider, da b er et positivt tal, så skal ulighedstegnet ikke vendes. Og til slut, så har vi, at b gange a i x2, det er lige præcis den værdi, vi har herude, nemlig y2, og b gange a i opløftet x1, det er lige præcis den værdi, vi har her, altså y1. Og vi har nu vist, at y2 er større end y1, og derfor så er grafen voksende. Tilsvarende for aftagende, hvis a er mindre end 1, så vil vi altså gerne vise, at y2 er mindre end y1, når x2 er større end x1. Så vi starter med, at x2 er større end x1, sådan er de valgt. Vi ganger med logaritmen på begge sider, og da a er mindre end 1, skal ulighedstegnet vendes. Og bagefter kan vi bruge logaritmeregneregel, ligesom før, til at logaritmen af a gange x er det samme som logaritmen af a i x'te. Logaritmerne kan forkortes ud, og vi kan gange med b på begge sider, og ulighedstegnet skal ikke vendes, da b er positivt. Og vi kan derfor konkludere, at y2 er mindre end y1, præcis som vi ville, og funktionen er derfor aftagende. Og det var alt for den her lektion.